Her i Møllestræde boede forfatteren Henrik Pontoppidan. Og det var her ved skrivebordet, lige ind bag vinduet, at han skrev dele af romanen Lykkepær. Og lige ned om hjørnet i Hillerød på Helsingørsgade, der boede han også og sad og producerede masser af noveller, tekster og dele af romaner, som indbragte ham Nobelprisen i litteratur i 1917. Henrik Pontoppidan er i særdeleshed kendt for romanen Lykkepær. Men han har også skrevet en anden roman, som færre kender ham for, men som nogen mener er den bedste, han har skrevet. Ja, måske en af de største i Danmarks historien. Den hedder De Dødes Rige. De Dødes Rige bliver nu genudgivet af Gyldendal. Men hvad er det, der gør De Dødes Rige måske lidt ukendt, men som den måske bedste Pontoppidan-roman nogensinde? Kom med ind dybt i De Dødes Rige og bliv klogere sammen med to superfans. Præsten Sørine Godfredsen. De Dødes Rige er en bog, som bare fuldstændig bor i mit hjerte. Og redaktør ved Gyldendal, Ole Knudsen. Det er en læseoplevelse, man aldrig glemmer. Kære Georg Brandes, skulle jeg i al korthed forklare, hvad der har været min ledende tanke under udarbejdelsen af min bog, måtte jeg sige. Jeg har ville skildre en stor tidsalders sidste timer, dens opløsning, modløshed og forfald. Og på denne baggrund skulle nogle mennesker træde frem der, uden alle mirakler, reddes ud af undergangen og grundlægger en ny tid. Med mindre tro på lovgivningsmagtens og maskinteknikkens evne til at fabrikere menneskelykke. Ordene her er Pontoppidans. De handler om De Dødes Rige. Han skriver dem til kritikeren og litteraten Georg Brandes i et brev den 20. december 1915. Jeg er selv fuldstændig vild med De Dødes Rige, og hvis jeg nu var på en af de der berømte øde øer og kun måtte tage én bog med, så er jeg overhovedet ikke i tvivl, så vil jeg medbringe De Dødes Rige. I bogen møder vi den unge godsejer Torben. Han er syg, og det er gennem hans febervilde øjne, at vi oplever virkeligheden. Torben sidder alene på sit gods Fausingholm ved Randers og vil ikke livet. Men så genser han sin store kærlighed Jytte og får straks en opblomstring. Det er som om, at livet pludselig er blevet meget mere værd. Hele fortællingen foregår i et mørkt og dystert Danmark, hvor demokratiet er i krise, aristokratiet går under, og klassesamfundet bliver opløst. I romanen bliver kærligheden flettet sammen med spor af politik, religion og magt. Vi er i en verden af i går, som har svært ved at få tandhjulene til at passe ind i nye tider. Det hele er en slags matador med gamle familier overfor en ny opstigende klasse. Og Jytte og Torben, ja, for dem ender det, uden at afsløre for meget, måske ikke helt så godt. Nu forlader vi Hillerød, hvor Henrik Pontoppidan boede. Og I skal en tur med til Jesuskirken i Valby. Her er Sørine Godfredsen præst, og hun er stærkt optaget af netop De Dødes Rige. De Dødes Rige er den første roman, jeg læste i mit liv, hvor jeg havde en fornemmelse af, at jeg læste om mig selv. Altså, og hvor jeg sad så spændt hele vejen for at finde ud af, hvordan kommer det til at gå med mig, fordi jeg følte, at det var min livsoplevelse, min kvaler med også at være på højde med min egen samtid, og være til stede i livet, som blev beskrevet side for side. Hvad er det, der gør, at den går dybt i dit eget hjerte, at den ligesom refererer til noget personligt i dig? Det er den kvindelige hovedperson, og Jytte Abildgaard, som jo er den ulykkelige, evigt søgende kvinde i De Dødes Rige, og så hendes modpol Torben Diemer, som jo er lige så søgende og malplaceret i verden næsten. De to mennesker udlever en skæbne på hver deres måde, som er gribende. Og Jytte er smuk, meget smukkere end mig, men hun er en smuk, meget attraktiv, på mange måder på overfladen at betragte virkelig vellykket kvinde, som har alle muligheder. Hun er det her berømte menneske, der sådan set bare kan vælge, hvad hun vil. Hun kan både tage en uddannelse, hun kan vælge den mand, hun gerne vil have, fordi de flokkes om hende. Så umiddelbart ser det ud til, at hun kan få lige nøjagtigt det liv, hun ønsker sig. Og så er hendes problem jo, at hun ikke ved, hvad hun ønsker sig.
og hun finder faktisk aldrig ud af det. Hele den der uvirkelighedsfølelse ved at være menneske, fordi hun kan vælge alt og er lammet i det valg. Men hele den der det rædselsdyb, hun kigger ned i, det vil jeg hævde, at det er der rigtig mange mennesker, der kender i dag, endnu mere udpræget end hende, fordi at det hele er accelereret omkring os, fordi den frisættelse er endnu voldsommere, og ikke mindst fordi forventning om, at du er et stærkt, selvkørende, selvrealiserende menneske, der kan bane din egen vej gennem livet, er jo kun blevet stærkere siden Jytte Abildgaard levede. Så på den måde så er hun uhyre moderne. Da jeg sad og læste i Dødes Rige første gang, så havde jeg det simpelthen som om, nu finder jeg ud af, hvordan det kommer til at gå med mig her i verden. Jeg skal sådan set bare læse den her bog færdig og se, hvordan det går med Jytte. Så har jeg min egen skæbne sort på hvidt. Og den håber jeg ikke bliver sand, fordi hun får jo en trist skæbne hele vejen igennem. Men det er den der fornemmelse af, hun er så tæt på mig i det, jeg læser hende, at det kan kun en meget stor forfatter gøre. Vi forlader Jesuskirken i Valby. Vi tager ind midt i København til Klarebrødrene 3. Det er her forlaget Gyldendal ligger. I arkivet under forlaget fylder Henrik Pontoppidan også godt op på hylderne. De Dødes Rige udkom oprindeligt ikke som et værk, men som fem selvstændige bøger fra 1912 til 1916. Henrik Pontoppidan er på det her tidspunkt en berømt forfatter, ikke kun i Danmark, men også ud over landets grænser. Og i 1917 får han som bekendt Nobelprisen i litteratur. Men alligevel så er han nervøs op til julehandlen i 1916, hvor det sidste bind i De Dødes Rige udkommer, Fausing Holm. I et brev til daværende direktør for Gyldendal, Frederik Hegel, skriver han Pontoppidan sådan her den 12. december 1916. Det glæder mig, at de straks har turde trykke 3.000 eksemplarer. Blot det nu ikke må vise sig at have været for mange. I pressen har jeg kun få venner, og jeg er i det hele taget forberedt på, at det vil gå mig med dette værk, som det i sin tid gik mig med Lykke-Per, der til at begynde med fandt en såre lunken anerkendelse. Deres hengivne, Henrik Pontoppidan. Godt nok er Henrik Pontoppidan nervøs op til udgivelsen af det sidste bind, men det har han absolut ingen grund til at være, for Fausing Holm bliver revet væk. Det første oplag her bliver totalt udsolgt. Året efter så ligger den som et samlet værk. Men hvad er det, der gør romanen så stor og ikke mindst populær? Jeg møder Gyldendals rutinerede redaktør Ole Knudsen i det gamle forværelse for at blive klogere. Alle blev jo forelsket i Lykke-Per og de små noveller og det ene, men jeg blev forelsket i De Dødes Rige. For jeg tænkte, det er jo større end Lykke-Per. Det er mere gesamtværk. Det er mere, så jeg har haft en fetish med De Dødes Rige siden. Og nu er vi altså helt tilbage før 2. verdenskrig, altså i slutningen af 70'erne. Dengang Ruder Kongen var knæt. Ja, præcis. Kan man nærmest gå så langt og sige, at her har vi altså med en dansk Tolstoj at gøre? Ja, det mener jeg virkelig. Altså, vi er oppe i det niveau. Det er Dickens, det er Tolstoj, det er Thomas Mann, det er de der kæmpe, kæmpe, kæmpe værker, som burde være verdensberømte. Pontoppidan blev jo, altså i sin samtid var han rimelig berømt, men er jo totalt glemt ude i verden. Altså bortset fra, hvad skal man sige, litterater. Thomas Mann, han læste den jo, ikke? Han kom på tysk Totenreich. Og uden Totenreich ville der aldrig have været Trolddomsbjerget. Og det siger Thomas Mann jo også selv, at hvis ikke han havde læst De Dødes Rige, så havde han aldrig kunne skrive Trolddomsbjerget. Det, der er med Pontoppidan, og det, der gør, at man stadig kan læse, og unge kan læse ham uden problemer, det er, at han er naturalist, kan man sige. En Herman Bang har unge mennesker svært ved at læse, fordi hans skrivestil er meget tidsbestemt. Men som naturalist er Pontoppidan, altså han skriver fuldstændig lige ud af vejen. Prøv at lægge mærke til, hvordan han beskriver vejret altid, hvordan han beskriver skoven, træerne,
og menneskene. Han kan lave nogle portrætter, som er fuldstændig altså sylespidse lige i hovedet. Hvis man nu vil kaste over den her, der kommer jo en genudgivelse, så kan man godt, selvom den er 100 år gammel, få noget med i dag, måske særligt nu i en tid som i dag? Ja, men for satan, fordi det handler jo blandt andet om sygdom, og kurere sygdom, og et quick fix. Kan man bare tage noget, og så er man, kan man få en vaccine, så går det, eller kan man gøre noget sådan noget. Så den er jo totalt aktuel. Og man skal heller ikke glemme, altså det var derfor, han fik Nobelprisen i 17. Det var godt nok, det var under 1. verdenskrig, og de lavede lidt en, så det gav de den til Gellerup også, og jeg er ked at sige det, og jeg håber ikke, at Gellerup familie sidder og ser på. Gellerup er ikke nogen stor forfatter. Karl Gellerup er ikke nogen stor forfatter. Men de måtte ligesom være, at vi giver den til begge to, så har vi ikke gjort noget. Men det var for den her, han fik den, selvom man siger, at det var forfatterskabet. Og som sagt, man skal simpelthen bare give sig i kast, fordi det er ligesom at læse Krig og Fred og Brødrene Karamazov og Oliver Twist, det er en læseoplevelse, man aldrig glemmer. Det er over 100 år siden, at De Dødes Rige første gang blev udgivet. Og nu bliver den så genudgivet i en tid, hvor der måske mere end nogensinde før er brug for et pontoppidansk blik på en verden, som er ved at gå under, for så at blive afløst af en ny. Hvis I ikke allerede har læst romanen, så skynd jer.